dejlig dans har vi set i denne julerække. Tak til parrene. Det er en ring fornøjelse at følge jer igennem dagen. Og det gælder også her klasserne og adgangsbilletten både til EM og til VM. Det bliver rejsen, men vi tænder det. Derfor er det bare med at give den fuld tro, at det vi gør. Værsgo, mine damer og herrer. Led det nu. Sidste dans. Push it. Tusind tak til Emmanuel og Dansen.